Nu er der gang i hæksylene i hvert fald. Den der bliver også. Det er lidt vokset der. Ja, det bliver vildt. Jeg tror også selv, det bliver sindssygt. Nu kommer der mange op. Hvor satan, mand. Se Dennis varme det i vejret. Hold kæft, mand. Hvor er der mange? Det brænder det nu. Ja. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Ej, det er vildt. Hvor... Det er det fandme også. Det er hæksyn, det skriger stadig. Det er ikke alle gasser, der er putt af nu. Nej, det tror jeg fandme ikke. Der kommer der bare en kæmpe røgstige ind over i. Ilden skal bare lige brede. Står det ude i græsset, eller hvad? Nej, det står i vejkanten. Hold kæft, det er sindssygt. Så nu kommer der biler ned.